viser sig faktisk, at det er noget, vi ganske almindelige mennesker flittigt bruger i fitnesscenteret. Ja, for en helt ny undersøgelse fra Antidoping Danmark viser, at der ud af de 343 danskere, som de testede for doping i fitnesscentrene, er 43% af dem, der er blevet testet positivt, og det er altså det højeste antal nogensinde. Godmorgen og velkommen til dig. Godmorgen. Du er pædagog, du er tidligere misbruger af steroider, og Anders Nedergaard også godmorgen og velkommen til dig. Tak. Du er forsker i muskelbiologi, og du mener måske lidt overraskende, at vi bør afkriminalisere brugen af doping i for eksempel motionscentre. Det vender vi tilbage til om lidt. Bo, du begyndte med at træne i fitnesscentre, da du var 17 år? 16 år. Ja. 16-17 år. Som 17 år begyndte du at tage steroider. Det var i 85, og du brugte efterfølgende steroider i 6 år. Overrasker det da, at det stadigvæk er åbenbart et problem, og et stigende problem i 2015, så mange år senere? Nej, overhovedet ikke. Altså, det er en del af kulturen at være ung og være usikker og ligesom tage nogle stoffer, der forøger altså ens muskelmasse og så videre. Og det er der jo stadigvæk. Altså. Og du tog så mange steroider, at du faktisk endte med at blive hårdt pumpet bodybuilder. Du blev Danmarksmester lige herovre i Tivolis koncertsal. Hvordan blev du introduceret til steroider? Jamen til at starte med, så er det jo interessen og den der fascination af kroppen, ikke? Og den hårde træning, den giver også rigtig meget. Og jamen, så kommer man ind fra miljøet, så kom jeg ind fra miljøet, og på den måde så blev jeg introduceret. Og så da jeg havde ambitioner om at stille op, så var det nærliggende at bruge de her ting der. Kunne det ikke have ladet sig gøre uden steroider? Så havde det været mere fitnessorienteret, tror jeg. Så havde det ikke været det der pumpet, som de gav det der ekstra der. Jeg træner jo også i et fitnesscenter, det kan man åbenlyst ikke se, men det gør jeg, så man kan i hvert fald sige, at jeg tager i hvert fald ikke steroider. Jeg ved rent faktisk heller ikke, hvor jeg skal få fat i dem, hvis jeg havde lyst til at bruge dem. Vidste du, hvor du skulle få fat i dem? Lige så snart man kommer ind fra miljøet, så er der nogen, der kender nogen, og så er man jo en del af miljøet. Og det er også der, afhængigheden kommer ind, at man kommer ind i jeg kom ind i et miljø, hvor det var almindeligt. På samme måde, når man går på værtshus, så er det almindeligt at drikke alkohol. Når man er inde i miljøet der, så er det almindeligt at tage anaboliske steroider. Og Anders Nedergaard, du er som sagt forsker i muskelbiologi, og du forsker blandt andet i det her. Du mener, at brugen af steroider kan sammenlignes med brugen af narkotika. Hvordan det? Altså, jeg forsker ikke i steroider, bare for Nej. Men brugen af motionsdoping og steroider minder om brugen af narkotika på den måde, at brugen er meget forskelligartet. Der er nogen, der prøver det en enkelt gang, nogen, der prøver det nogle få gange, der er nogen, der har et kontrolleret forbrug over tid, og så er der nogen, der har eskalerende forbrug eller misbrug. Og det mønster, det ser man i både med narkotika og steroider. Og man ved, at der er en social slagside i brugen af steroider, sådan at hvis man har en dårlig social arv, så er der en større risiko for at bruge dem. Og man ved, at hvis man har en dårlig social arv, så er der også en større risiko for at blive misbruger af dem, altså få et afhængighedspræget forbrug. Og alle de mønstre, det er nogle, der man kan se fra narkotika også. Og du forsker jo så i muskelbiologi blandt andet, og du mener, at brugen af doping, altså indvirkningen på kroppen, på musklerne, på ens sundhed, på ens helbred, ofte bliver overdrevet i kampagner for eksempel. Hvorfor det? Jamen, det er noget at gøre med den måde, som altså, medier, de vil jo gerne have sådan en skarp historie, der giver mange kliks nogle dage. Og når 16-årige Donnies dukker op på skadestuen med et eller andet organsvægtning, så er det en god ekstrabladsforside. Men igen, vi har jo det her meget forskellige artede forbrug, og dem, der dukker op på skadestuerne eller på en eller anden klinik med et eller andet organsvægt, det er sandsynligvis dem, der har de allermest ekstreme misbrug. Og spørgsmålet er, hvor repræsentative de er. Altså, jeg er fuldstændig overbevist om på landsplan, der er flere dødsfald, der kan tilskrives det at drikke sodavand, end det at bruge steroider. Der dør helt sikkert mennesker hvert år i Danmark af at bruge steroider. Men jeg er ret overbevist om, at det ikke er særlig mange. Det er helt sikkert under 100. Altså, det er så 10 eller 20 eller sådan, det ved jeg ikke. Men det vil sige, at du mener altså, at der er rigtig mange, som bruger steroider, uden vi egentlig ved det, fordi de godt kan styre deres i gåseøjne misbrug. Er det rigtigt forstået? Altså spørgsmålet, om vi kalder forbrug eller misbrug, det er jo sådan en en holdningsspørgsmål. Ikke? Men er det at tage steroider ikke farligt? Det er nok ikke sundt. Men altså, man har lavet kliniske forsøg, hvor man har givet folk doser af testosteron, der minder om det, som der blev brugt i dopingøje med, i op til 20 uger, hvor man ikke kunne vise nogen væsentlige bivirkninger. Men det er jo et problem, når man står og siger det, fordi så står 16-årige Donnies igen og tænker, fuck yeah, det er helt sikkert at bruge krudt, jeg skal bare fyre den af. Og når man er 16 år, så er man bare udødelig, ikke? Og så kan man bare fyre den af. Og problemet, det er jo så, at så bliver han afhængig. Og så det forbrug, han kommer til at have, det minder på ingen måde længere om de her studier, hvor folk ikke tog skade. Og problemet er jo selvfølgelig, når man bliver afhængig, og det blev du jo på. Hvordan havde du det, da du var afhængig af steroider af doping?
Altså, jeg blev afhængig af den hårde træning, selvfølgelig. Og så alt det, der følger med, det at være en del af miljøet, hele den tilfredsstillelse over at have en stor, stærk krop og den respekt, det giver, jamen det skaber et selvbillede, som jeg blev afhængig af. Ja. Men du fik jo også bivirkninger af din afhængighed, fordi som Anders Nedergaard siger, så sker der jo altså noget, når det udvikler sig fra et såkaldt kontrolleret brug eller misbrug, alt afhængig af hvad vi nu skal kalde det, til at man bliver decideret afhængig. Hvilke bivirkninger fik du? Jamen, der er og har du måske stadigvæk? Jo, det følger en resten af livet. Altså, fordi at det er så ekstremt på mange måder, det man udsætter sig selv for. Ikke? Hvad var det for nogle ting? Jamen alt, hvad der er maskulin ved dig, altså det bliver ligesom potentieret, altså det bliver irrigeret, ikke? Altså du bliver pumpet op, ikke? Og der er de fysiske bivirkninger, rent organmæssigt og ledmæssigt, og den hårde træning, ikke? Som bliver forstærket. Du får virkelig skruet op for volumenknappen, ikke? Og så de psykiske bivirkninger, vrangforestillinger, depressioner, i det hele taget, kommer til at opleve en parallel virkelighed på så mange måder, ikke? Lider du stadigvæk af nogle af de ting i dag? Jeg har arbejdet seriøst med mig selv i rigtig mange år for at ligesom komme tilbage til et udgangspunkt, hvor jeg kunne være med mig selv. Men det har været en stor udfordring, ja. Og på trods af det, vi har til Bo stående her, Anders Nedergaard, som jo altså er beviset på, at ja, man kan opnå rigtig meget ved at tage doping, men man kan altså også få rigtig mange bivirkninger, og det kan selvfølgelig ind resten af livet. Alligevel mener du, at vi bør afkriminalisere brugen af motionsdoping. Hvorfor? Altså de erfaringer, der findes med hensyn til narkotika og legalisering eller kriminalisering, de siger generelt, at når man gør ting ulovlige i et land, hvor det starter med at være lovligt, så gør det ikke, at folk holder op med at bruge det. Hvis man er i et land, hvor det starter med at være ulovligt, og man gør det lovligt, eller afkriminaliserer det i hvert fald, så gør det ikke, at der er flere, der begynder at bruge det. Så lige meget, om man rent sådan politisk er for at gribe ind i folks liv, når de ikke kan styre det selv, så det man vil gøre, det virker ikke. Og erfaringer fra Danmark, altså det er jo selvfølgelig svært at vide, hvor mange der bruger doping i Danmark, men der er ikke noget, der tyder på, at det virker at gøre det ulovligt. Men det er jo lidt kontroversielt, at der står en muskelforsker som dig og siger, jamen prøv at jeg synes, vi skal afkriminalisere brugen af doping af steroider til at opbygge musklerne, som jo er dem, du forsker i helt naturligt. Jamen altså, jeg synes også, at styrketræning er en enormt fed sport, der kan mange ting. Og der er ikke nogen ting sådan i styrketræningshistorie, der har fucket det lige så meget op som krudt. Fordi når man træner, når man tager krudt, så kan man altså groft sagt træne med hovedet op i røven, så virker alting stadigvæk. Og det er sådan lidt, og det har påvirket kulturen omkring det rigtig meget. Men der findes bare, hvis argumentet er sådan et farlighedsargument, så kan man sige, hvem skal ind og vurdere, hvor farlige ting skal være, for at der skal laves en lov. Og hvorfor er nogle ting fritaget, mens andre ting er lovliggjort. Og her til sidst, Bo, Anders Nedergaard mener jo altså, at en måde at løse det her problem, hvor kan være at afkriminalisere det, så bliver det altså lidt mindre spændende, for eksempel. Og studier viser så altså blandt andet fra Portugal, at det ikke nødvendigvis har en stigning i brugen af for eksempel doping, hvis man, eller narkotika, hvis man afkriminaliserer det. Hvad mener du, der skal til? Altså, det skal bringes frem i lyset. Altså, afhængighed, det trives i mørket, ikke? Så det skal bringes frem i lyset. Og især unge mennesker, jamen altså møde dem i øjenhøjde. Og så er det noget med kropsidealer. Men altså bringe det frem i lyset, ikke? Det er det, der skal til. Og det gør du blandt andet ved at stille dig frem her i dag. Du har jo så ikke rigtig nogen mening om, at fortælle mig om, hvorvidt du synes, det vil virke at afkriminalisere, ikke afkriminalisere. Men det mener du i hvert fald så, Anders Nedergaard. I hvert fald kan vi så bare håbe, at vi slipper for de her dødsfald, som altså sker hver eneste år på grund af massiv misbrug af doping. Tak fordi I kom med. Tak for det. Så er klokken blevet 8:30 på denne onsdag den 20. maj